de trøster børnene, sådan, når man er ked af det. Jeg kan lide alting. Når det regner og se film inde i hoprummet. Det er bedst lige, når vi holder sommerfest i børnehaven. Så mig. Altid om tirsdagen, så cykler vi op i Jerseyhallen. Og det er kun dem, der har været på koloni. Vi spiller hockey. Vi leger nogle lege og varmer op med at flyve til nogle andre lande. Det er ikke sådan rigtigt, vi flyver til lande. Vi laver bare sådan en flymaskine. Og så, når vi kommer til det andet land, så siger nogen, hvad for et dyr, der lever af det, så skal vi gøre det. 2, 3, Vi cykler, og vi kravler i træer, og vi rusher. Vi kan klatre op i nogle træer. Og der på Tarzans sti, der kan man også skyde. Nogle gange laver vi også mad. Snobrød. For det ligger ligesom. Ja. Og det, min yndlings er, hvor man stikker hovedet i havgryn og finder slik. Ja, og så skulle man tage munden ned i, og så fange slik. Og så fik man et stykke slik som belønning. Og jeg fik helt havregryn ind i næsen. Og vi holder fest. Jeg synes, det sjoveste var, når vi holdt den der ballonfest, som vi havde. Ej, det er det der, hvor man skulle springe ballonerne, så skulle man samle den, og så bagefter var der vandkamp. Ja. Og når det var vikinguge, så fandt jeg også en vikingknogle fra en gris. Så begraver vi nogle guld i sandkassen, og så skal man finde den nede ved bålet, så spiser vi med fingrene.